danske skildringer. Det er historien om nogle bedrifter, som fandt sted i Danmark og af danske folk. Det er forskellige indblik i nogle hændelser og nogle forhold, som inspirerer til forståelse af nutiden. Jeg vil i Gyldendals kulturlitteratur kanon fra Saxo til Poul Helgesen genfortælle nogle af de her historier, som starter med Thyra Dannebod, skrevet af Svend Aasen, og fortsætter med Danernes bedrifter, Saxos værk, og går videre til at tale om Valdemar og Absalon, også fra Saxo, og senere fortælle om de forskellige slag og ting, de har været igennem, og om kong Valdemars sejr i Rydårbogen, og så om klagedigtet over Danmarks ulykke i 1329, og Valdemar Atterdags første kongeår, og slutter ved Poul Helgesens Skibby-krønike om reformation. Historisk skrivning begynder i Danmark for næsten 800 år siden. Man skal forstå lidt forskel mellem dengang og nu. Landet er blevet et andet. Vil man i dag danse et billede af den gamle tid, må man gå over sundet til Nordskåne og Småland og se på øerne og kigge på Agerland. Men man skal endnu dybere ind i skoven og se på de sammenhængende områder og landsbyer og i det hele taget kigge på det grønne hele i Danmark. Folket er blevet forandret i dag i sin sociale opbygning. Dengang var landbefolkningen alt overvejende. Bondehøvdinger, gårdmænd, husmænd, kirkensmænd, bisper, landsbypræster, klostermænd havde deres faste livsstil. Men de var på en anden måde opdelt end i dag. Det var det, man kalder agrarisk befolkning. De levede af natural økonomi og senere af jorddyrkning. Og storstadsbefolkningen havde pengehusholdning, og det er det, der i dag også er blevet til det, vi kalder kapitalisme, som sætter farve på samfundet i forskellige grader. Men man kan ikke kun kigge på samfundet ved at kigge på, hvad der er ligheder med denne tid. Man kan heller ikke se det som en idealistisk historie med en masse rolige og dejlige bønder og en masse landbrug og udvikling. Der var masser af brydninger. Der var en kongemagt, en adelstand og gejstlighed, altså præstestand. Der var interesser, der var livssyn. Der var modsætninger. Den tids mænd må også have følt det smerteligt at leve i samtiden. Og sådan er det til alle tider, men i længden er det den brydning, der bliver frugtbar for alle parter. Og det er den brydning, vi kigger ind i, når vi læser om de her danske bedrifter. Allermest af betydning er åndslivet. Og det er jo betingelsen for enhver fremtræden. Og det er det, vi kan se af de her uddrag i historiebøgerne, som vi kommer til at læse af her, med Saxo og Svend Aasen og andre skrifter, at det var forsøget på at frembringe deres idealer og stadfeste deres berettigelse. Og på den måde løfte folket med og løfte forfædrenes arv og trænge igennem og blive til virkelighed. Det er overgangstider, og nogle af dem har været
brydningsfulde, men meget frugtbare. Og derfor har de en særlig karakter og fremkalder også en særlig, et særligt fokus. Man kan se det i Valdemars tid. Det gamle bondesamfund var tilbage i gang. Nye politiske magter var ved at bryde frem. Der var mellem konge og kirke nogle spændinger og samråd. Og adlen og borgerne søgte delvis ly bag statsmagten, og andre gange gik ind i kongemagtens hegn. Der var lykkelige stunder, hvor alle samfundsmagter og faktorer arbejdede sammen og gav det gunstige forhold, og andre gange var der brydninger og opbrud. Og sådan er det også i moderne tid. Det nye Danmark trænger til at finde sammenhæng i folkets skæbne og knytte trådene med fortiden og leve de her lykkelige stunder af fremgangstider. Man siger, at den danske rigshistorie er et af Valdemartidens frugter, og det er beskrevet hos Saxo og Svend Aasen, og det var to af de mest kendte navne, men den har altså også været beskrevet af en langt større kreds og blevet genfortalt i større omfang. Man har Lejrekrøniken, Valdemarsbogen, Rydårbogen, og Valdemartidens historie begyndte jo på bar bund. Det var nogle levneder, nogle magre årbøger og nogle enestående skrifter som Roskildekrøniken, der ligesom tolker den her overvundne minoritetsstandpunkt og taler om det valdemariske kongedømme og hvordan den danner de forløbere, der var for dens storhedstid. Der var sejr, men den var kun kortvarig, for efter Valdemars perioder i midten af 1300-tallet begynder stridighederne. Og både mellem kongeslægten og kirkelige folk og mellem kongen og adlen. Folkets samfølelse ophører, sådan som I kan læse af om Danmarks ulykke senere i teksten. Og der har været undervejs nogle malende lokalhistoriske skildringer, for eksempel Munchens skildring af Øm Kloster, og hvordan det blev etableret og udviklet. Andre monografier som ærkebiskop Jens Grant og fængslingen. Og ved særlige lejligheder var der særlig fokus på danskhedsfølelsen, som det er fremsagt i klagesangen fra 1329. Og endelig når Danmark så reformationstiden og indleder Danmark i en vågnende ny følelse og tilknytning, som skabte grundlaget for den nye historieskrivning og den nyere tid. Der er mange værdier i Danmarks middelalder historieskrivning, og så man må prøve at tyde af de forskellige tekster, der her kommer med. Jeg vil kaste mig over den første Thyra Dannebod efter Svend Aasen. Og Svend Aasen havde sans for historien og mente, det var vigtigt at begynde at genfortælle danernes historie. Han siger, når jeg håndskrifterne af oldtidens forfattere vil hyppig gentage en betragtning af der så fortidens mænd skildret i den fineste stil, måtte jeg med daglig sukke sørge over, at vores egne konger, stormænds vældige bedrifter, overgaves til evig tavshed. Så han var motiveret til at skrive dansk historie, for han kunne se, at mange unge danskere, mange havde studeret i Frankrig og virket i Bernhard af Chartres' ånd. Han måtte dog se, at de var ikke så interesseret i, hvad der foregik i Danmark og i at frembringe den danske historie. Han greb pinden, ligesom Saxo gjorde det, og prøvede at løse opgaven og synke ned i historiens årbøger og fortællinger. Svend Aasen var søn af den jyske høvding Åge Kristiansund, der kæmpede på kong Svends side mod Valdemar den Store på Gråhede, og han var brorsøn af ærkebiskop Eskild,
der hele livet igennem stod som kong Valdemars modstander i en hissig strid om forholdet mellem stat og kirke. Hans fætre var nær fjender og deltog mod kongen i 1170. Så tænkte man, at når Svend Aagesen ville blive historiker, så ville han tage stilling på den side, der viste den nye sejrige tid og var repræsenteret i Valdemar og Absalon. Således som man så ser hos forfatteren til Roskilde Krøniken. Men virkeligheden var det modsatte. Svend blev kongens trofaste mand og pindefører. Han væler i sin historie kun ved de minder, som er til kongens ære, ligesom han forbigår og omtaler alle de ubehagelige konflikter, der har været og fandtes mellem kongen og kongeslægten. Hans forfatterskab er omfattende. Er ikke så omfattende. Det begrænser sig til skrifter, til skrifter om hirdemænds lov, slægtstavler over Danmarks konger og en kort Danmarks historie. Men han væler med kærlighed ved store skikkelser som Uffe den Spage og Tyre Dannebod, der ligesom Valdemar den Store havde sikret landegrænsen mod sydlige naboer. Fortællingen om dronning Tyres opførelse af Dannevirke har haft en stor grad aktualitet for hans samtidige læser, men synes også at ligge i folkemindet meget stærkt. Det var i virkeligheden et gammelt folkesagn, der opstod i det sydøstlige Slesvig, en menneskealder efter den berømte dronnings død. Og Svend Aagesen bygger sig på det her nationale sagn og giver det dets præg, og vi får i fortællingen indblik i også den tids tænkemåde ved siden af de historiske oplysninger. Det, der skete, var, at Tyra havde fået tilnavnet Rigets Pryd. Hun var en strålende, hun havde strålende ry og store bedrifter, som han genfortæller om. Hun var en kvinde med herlige egenskaber, som naturen havde givet, og han skriver her: "Denne Tyra, som vi overfor har nævnt, var altså en ved alle mulige herlige egenskaber i øjenfaldende kvinde, hvem naturen havde beflittet sig på at velsigne med utallige gaver, til både smykket en beundringsværdig ynde, hendes åsyn og rose parret med lilje, havde malet purpurfarven skær på hendes kinder. Ligevis var hun kysk, blufærdig, vittig og til overflod fyldt af alskens finhed i sit væsen. Fremledes havde Guds nåde oplyst hendes sjæl med så stor fremsynets glans, at man skulle tro, at hun af en kilde, havde øst Nestors klogskab, Ulysses' snilhed og Salomons visdom." Ja, det var virkelig så, at der som hun blot havde været tvættet i, at hun med rette kunne regne hende for Sabas konge, som var kommet for at prøve Salomons visdom, der som denne dronning havde været rettroende. Og så følger en fortælling om, hvad der sker med hende, og jeg læser op her i uddrag. På hende tider havde kejseren Otto gjort sig Danmarks statsskyldige, måske på grund af kongens ladhed, altså kong Gorm Løkke. Da denne, vi overfor havde omtalt, kun trællet for sit frosseri og sine nydelser, da nu kejseren havde erfaret dette, blussede groft begær op i hans hovmodige sind, så at han gjorde et forsøg på at sætte riget i fare. For at plettes af vandære, han prøvede på at hilde den uden for omtalte dronnings kyskhed i sin forlokkelsesgarn, så skikkede han da sendemænd afsted, som under skænd skulle indkræve skat, skulle komme sammen med dronningen i hendes kammer, og det var befalet dem, de også listigt skulle forsnakke dronningen, at de på grund af hendes udmærket skønhedsynde og hendes sinds klogskab sømmede sig langt mere for hende at herske over kejseriet og blive kejserinde, end at være statsskyldig dronning, eller kun dronning over et lille rige. Lad altså rigtig klog overvejelse tilsige, at I ikke er betænksomme at afslå al den magtfylde, der tilbyder eder, men at I tværtimod bør hæge
og min berømtheds fyrstes navn i eders kærlighed skød, og med genkærlighedens vedholdende fasthed, eftersom han på sin side omfatter eder med elskov. Og lad fra eders side tilsvarende følelser komme hans venligt nedlagende højsind i møde. Altså, Kajsan prøver at lokke dronning Thyra til at opgive Danmark og den her latterlige, tåbelige konge, og så blive hans kejserinde. Efter hun havde hørt dette, udvandt hun sig en frist til at overveje, hvilket passende svar hun skulle give for så fin og artig hilsen. Og så, som hun ville gøre ophold en kort ganske tid, drev sagens nødvendighed hende med stærkere tvang til at sætte sine tanker i bevægelse. Da altså disse spurgte om, hvilket svar de skulle melde tilbage til deres herre, havde hun denne herlige kvinde, som frem for nogen anden har fortjent at kalde dronningen med prisværdig dyd og tillid ved sit hjertes lygt, udtænkt en list. Og nu begyndte hun da at tiltale dem indsmirrende med de sødeste ord, ganske i overensstemmelse med det velbekendte ordsprog: honning bærer du i munden, men galle lægger dult i dit hjerte. Så tilforladeligt, som om hun med den profetiske konges mund havde udtalt disse ord: givet min tunge må klæbe sig fast i mit svæl, hvis jeg ikke i hu kommer dig, tilsagde hun dem, der ventede på hans svar, hun var ganske rede til at opfylde ønsket. Midlertid forklarer hun dem en så alvorlig ting, at hun ville indlade sig på, hvis hun kastede brag på sin egen konges leje og blev ægteskabsbryderske og flyve bort til ægteskab med en anden. At det ville være en ganske alvorlig ting, derfor måtte hun søgte at overbevise dem om, at så vågelig en sag og så ærestruende handling kunne frikøbes med mange penge, hvor hun ved disse penge kunne give dem ud til folk i riget, at begge køn kunne stoppe munden på dem, der ville laste hende. Hun stræbte nemlig at overtale sendemændene om, at det var nødvendigt, at de, der som de har troet at se deres ønsker opfyldt, eftergav hende skattebeløbet for 3 år, at hun dermed kunne zone den føromtalte handling. Statssendemændene blev al nølen fare og drog i største skynding hjem til kejseren for at meddele ham svaret og hvilket vilkår, der var knyttet til det. Da han havde hørt det, lovede han muntert og stor glæde alt, hvad hun krævede, når hun blot ved at stille gisler ville give sikkerhed for overenskomstens opfyldelse. Sendemændene skyndte sig nu at drage tilbage til Danmark og meddelte dronningen kejserens vilje. De krævede gisler, for at overenskomsten kunne blive fast overholdt, og utøvet udvælges der 12 sønner af de mest edborne stormænd til gisler, og dem ledsagde sendemændene så til Saksalandet. I midlertid udsendte dronningen den kundgørelse over hele kongeriget, at alt folket fra riget i dets helhed skulle være stævnet sammen, og de skulle forsamle sig på en plet i nærheden af Slesvig, for at alle de, der havde hjemsted riget, selv med egne hænder kunne stræbe at arbejde på, at der i stor skønning blev bygget et fast forsvarsværk. De, der havde mangel på formue, støttede hun med hjælp af skattepengene, og på denne måde udgav hun de skattepenge, som hun havde opnået at få. Og ikke tillod hun nogen som helst noget særret til at unddrage sig. Nej, ynglinge, oldinge, voksne mænd, overhovedet alle, hvem ikke enten alt for spæd barndom var til hinder for alderdoms svækkelse, skrøbelighed, måtte arbejde i deres sved på det omtalte forsvarsværk. I den grad virkede nemlig tvangen til at adlyde det samtlige folk, at alle både rige og fattige som arbejdspligtige fæstebønder måtte arbejde på dyrkning af hendes marker og grundejendomme. Således opførte hun da af alle hendes snarere herlige værk, som i senere alder altid har ydet det ligesom et hegn, omgærede danerne det sikreste værn mod tyskernes raseri, og det er jo danevirke. Og her følger der så en beskrivelse af folket og hvordan hun bygger, og så kom de her mænd tilbage, altså kejserens folk, de her sendemænd, skulle forespørge, hvorfor dronningen anstrengte sig med sådan et værk. Og så sagde hun,
Jeg kan ikke nok som undre mig over, hvorfor en fyrste er så udmærket klogskab, hvis herskesædet herres nåde næsten har hævet op til himlen, og som med sin alt gennemskuende rådsnilhed har lagt så mange folkfærds videlighed under sig sit herskerbud, finder det værd at forske efter dybsindighed i råd hos en foldig kvinde. Jeg kan ikke tro, at det forblev dult for hans kløgt, hvad også eders erfarenhed længst har indset, at der for dem, der til fods eller til hest drager til eders land, intet sted ligger nogen vej åben uden over en slette af ganske ringe udstrækning. Og for den har jeg nu stænget med den vældige bom af en mur, som I ser her i den hensigt, at der tidligere var åbent og farbart for hele riget, der skal nu der vejen så godt som er helt spærret for murens hindring, holde dem, der vil drage ud tilbage, i det de må igennem en ganske snæver port. Når jeg som en tjenerinde trofast har opfyldt min herres ønske efter at have samlet alle kongedømmes skatte i min hånd, har givet mig tillige med dem i eders viljes vold, så vil jo, i det der er lagt en hemsko på vores folks græsseri ved murens spæring, det fælles her være berørt muligheden for at forfølge os, mens vi derimod vil være fri og åben adgang til at trænge ind hos dem. Så hun siger til de her tyske sendebude, at de vil kunne trænge ind hos dem, mens de andre ikke kan trænge ind, trænge ud igen. Da sendemændene havde fået det svar, lovprist de høje toner kvindens snedige påfund, og da de nu følte sig fuldstændig trygge med hensyn til deres ønske, gav de sig på tilbagevejen til deres land. I midlertid drev dronningen med forstærket iver på det påbegyndte værk, og således gjorde en kvindes snedighed den tyske opblæsthed til spot. Men de så efter tidsrum af 3 år var rundet til ende, at det snilt anlagte værksbygning var fuldendt med overmodet skønt smykkede brystværnstinder, gav de det så herlige værk og kaldte det Dana Virke, fordi det er blevet udført og fuldendt ved danernes sved, og dronningen, ved hvis fremragende snilhed danernes frihed er blevet vundet for alle tider, kaldte de åbenbart ikke ufortjent, men fuldt ud med rette Tyra Danmarks pryd. Ja, det var historien om Tyra Danebod og historien om Dannevirke, som blev bygget mod den tyske kejser, skrevet af Svend Aagesen. I næste vil jeg læse af Saxos værk om danernes bedrifter og historien selvfølgelig om blodgildet Roskilde og Valdemar.